Jeg hedder Bent, jeg er grafisk designer her hos Epic Armory. Du har scannet en af vores QR-koder i vores nye katalog, og det har du selvfølgelig gjort, fordi du gerne vil vide noget om en af vores karakterer. Og det er jo så vikingen i det her tilfælde. Så jeg vil lige prøve at se, om jeg kan fortælle, hvad det er, han er på. Hvis vi starter fra toppen af, så har han en Norman Nasal helmet på i Epic Dark. Så har han vores nye vikingspyd. Så har han en ny kappe på, som vi er ved at udvikle. Den hedder Night Watchers Cape med pels. Og en anden ting, vi er ved at udvikle, det er også et nyt armor. Det er et Celtic armor, som består primært af læder. Det kommer senere. Så har han en ganske almindelig chainmail på, som vi i dagens anledning til fotoshooten her har pyntet med lidt læderstrips og sådan noget, for ligesom at give lidt mere patinering og lidt mere spænding. Så har han, I kan lige ane toppen af et viking sword her, og det skjold her, det er et Iron Shield. Det er også et af vores nye skjolde, som vi blandt andet har rigtig mange af. Så har han et X-belt på, og så har han sådan et multistrap bracelet armbånd på, som vi har bundet en del af sammen. Det giver faktisk et lille bælte. Så har han nogle nye armskinner på her, Viking Arm Protection, og det samme hernede, Leg Protection. Så har han Viking sandaler på. Og bukser i en skrigende okkerfarve, for ligesom at give noget kontrast til alt det her mørke læder og stål. Og han har, ja, det vil svært være det. Så er der ikke så meget mere at fortælle om vikingerne, tror jeg. Det er jo sådan, det skal være. Så må I nyde det. God fornøjelse.